I dag i CS grinder vi videre for at få vores rank på Mirage, og undervejs der møder vi en CS-gud. Altså, han får flere kills, end jeg nogensinde har set i et ranked game, tror jeg. Han havde fart på. Husk at like videoen og nyd det. Første runde. Det vigtigste, man kan gøre, er at etablere dominansen. Right off the gate. Han kommer her. Hvor fanden gemte han sig hen? Der. Det er hovedet, det er hovedet, det er hovedet. Der. Bum. Rammer ham lige i hovedet. For assisten. Rammer lige i hovedet igen. Etablerer dominansen. Han er ligeglad. Oh my god, i hovedet igen! Ikke engang jeg tror på, at jeg er så god, som jeg er lige nu. Hvad fanden sker der? Oh my god! Jeg rammer min egen mate i hovedet. Ja, okay. Jeg rammer alle i hovedet. Hold kæft, man. Ej, hvor er jeg sindssygt. Jotty to the Jesus. Wow. Var det kun to kills? Det føles som mere. Det føles som om, jeg har dræbt 2 teammates og 5 fjender i hvert fald. Okay, det er en start. Det er en start, ladies and gentlemen. Det er en start. Good stuff, good stuff, good stuff. Hvad ruller vi her? Er det bare gå direkte AK, eller hvad? Er vi bare ligeglade? Er det der, vi er? Så går vi ind og piller ham på A, som kommer løbende med shotgunen nu. Hvem gør sådan noget? Det er sådan en Johnny-strategi. Men han skal lære det. Han skal stoppe med at komme løbende med en shotgun. Der. Assisten. Easy. En grund til, jeg ikke fik ham, det var, fordi jeg kunne ikke se ham, fordi min mate løb ind foran. Ellers havde jeg kraftet med at rykke ham rundt også. Alright. Fuldstændig dominant. Vent, jeg har bomben. Det kan være, at jeg skulle plante den så. Vi har en, der er gået igennem spawn, så det skal jeg ikke bekymre mig om. Så har vi en, der kommer ud her. Jeg er on fire nu. Jeg er ikke bange for det mindste. Det er ret gagag, det gameplay, vi er gang i her. Alrighty. Er det igennem spawn, han skyder efter? Hvad foregår der? Det var super fedt, du har lige flyttet dig. Ej, det var fandme på A. Hvis bare jeg var blevet, så havde jeg fået ham. Nå, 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 nå. Der ligger han. Johnny said Jesus, 190 damage. Wow. God start på det game her. De har simpelthen brug for en teknisk timeout, det andet hold. Fordi jeg er så pissegod. Okay, det er så os, der har brug for en teknisk timeout. Det er lidt noget lort, det her. Nu taber vi. Alt er ødelagt. For helvede. Han er tilbage. Han skriver sorry, crash. Så han åbenbart, han spiller ombord på et fly. Som at styre det ned, men det var ikke noget, der tog liv af ham. Han er med igen. Det er fra under det der, ikke? Eller hvad? Nej, det var sgu... Eller var det over for side? Hold det op, som vi bare slår her. Slip trap for os, du. Ah! Det var over ved kasserne. Han fik 2 med den der lille... Famas, man. Det er godt nok noget lort, det der. Han får lov til at pille 2. Så dumt. Ja, må blive god. Så, pæl ham. Pæl ham! Eller lad være. Kør den ubehageligt nu. AVP'en. Ingen armor. Det er den helt ubehagelige. Mit hold er inde i B. Jeg gør det modsat. Løber ud i midten. Bare for at være alternativ. Men jeg kommer også til at pille nogle folk her, som kommer hen og hjælper fra siden her. Og det er rigtig ulækkert, den måde jeg gør det på her. Eller hvad? Wow. Wow, hvad fanden i helvede. Det var så ham, der jeg skulle skyde. Det var hele grunden til, at jeg blev tilbage. Jamen for helvede, Johnny. Det var ikke så godt. Okay, der er en kogkone i køkkenet. Og mig, ja. I got him. I got the man in the kitchen. Jeg skal save den her AWP, by the way. Oh, spin, spin. The fold wall. Nej, det kan vi så også bare lige være med. Nej! Så jeg får hverken ham eller saver min AWP. Men prøv at høre, vi vandt. Det vigtigste, det er at vinde runden. Altså, der, jeg offrer mig. Det var lidt skidt, jeg ikke fik ham. Jeg fik sådan 3 muligheder for at få ham. Men prøv at høre. Vi fik runden. Det er det vigtigste. Ja, der var faktisk også ham der i window i midten, jeg heller ikke ramte. Hold kæft, jeg fik mange forsøg, mand. Det var lidt skidt. Nu går jeg lige op og piller ind fra palads her. Det regner de ikke med. Midt igen. Åh, kæft, det er fornemt. Okay, jeg lader dem lige lave lidt mere alarm over på B. Det var et digelkid i midten. Midt push, den start. De må gerne lige tro, at jeg trækker mig nemlig. Han rykker nu. Han rotater nu. Jeg kunne høre ham. Men hvor fanden gik han hen?
Der. Fuck, hvor er det godt. Jeg er så tålmodig, mand. Oh, hvad? Er I ikke inde på B? Hvad laver de herovre? Har de bomben, eller hvad fanden sker der? Når de er på midten. Jeg troede, de var i B. Åh, jeg troede, de var i B, mand. Jeg var sikker på, at de var i B. Det var derfor, jeg, det gav ingen mening for mig, at der var to op. Altså, jeg skød en på A. Og så var der to mere på A. For at se sådan der. Men det var så fordi min mates var i midten, så de så åbenbart mig som en kæmpe trussel. Det er jeg også. Det er jeg også. Jeg er en rigtig frækker. Prøv lige at se mig her, min damage. Boom. Ja. Samle en AK op. What? Really? Det var meget sødt af dig. Den der tekniske timeout. Hvad med en mekanisk eller en motorisk timeout? Kan man tage sådan en? Det kan jeg godt vide. Det er mit spørgsmål. Hey, du skal... Det er mig, der gør det der. Du skal ikke gøre det. Det er mig, der er sej. Oh, shit. Jeg troede, det er idiot. Hallo? Ah, sådan der. Armor, grenade, flash. Og skal jeg vise jer en syg smoke? Jeg har faktisk en syg smoke, jeg godt kan vise jer. Alright, det man gør... Man skal stige ind i det her lille skimmelsvamphul. Så skal man align det med bunden af den her, det her faldersymbol. Og så kigger du lige til højre. Jump thrower. Og så har du smoket bananen. På Inferno-mappet. Altså, jeg lyver ikke. Prøv at se der. Se der! Se der! Så har jeg smoket bananen. Ja, det var så, jeg skulle så have smoket til venstre. Okay. Let's go. Det her er så ulækkert, det jeg laver her. Det er så ulækkert, det jeg laver her. Short and kitchen short. Det er så ulækkert, det jeg laver her. Det er så ulækkert. Det her, Johnny! Det er så ulækkert! Eller hvad? The fuck? Jeg troede, han var der. Det var han så overhovedet ikke. Jeg har godt brugt... Jeg ramte op i hovedet! Donk, donk. Ja, tak! Altså, mit aim er fandme skudt ind i dag. Jeg skal have et web. Please. Hello. Ej, det kan du ikke mene. For helvede. Bruh. Nu har jeg en AVP. Og sådan det. AVP. Og skal jeg lige... Skal jeg vise jer den smoke der igen? Den er ret vild. Skal jeg prøve at vise jer, hvordan man smoker window? Jeg har virkelig øvet de her smokes her. Så man står på skraldespanden, ligesom han gør. Der skal være en anden, der smoker før dig. Så kigger du ned her, hvor der ligger en banan i skraldespanden. Så aligner du den med numsehullet hernede på B. Kigger op til antennen. Jump thrower. Ja, 67% af gangene virker den alle gangene. Prøv at se her, nu window smoket. Der. Man kan ikke se window. Jungle, AVP. Det er i hvert fald en form for smoke. Hello? Между стоит на один. Ej, det er sæt beskidt der, den skulle jeg godt nok have haft. Jungle, yeah. Hvad er det, jeg laver med mit liv? Short. Amen. For satan. Smoken fejlede ikke noget. Åh, den fejlede måske lidt. Åh, det var ellers lige på. Det var fordi, du kom til at bevæge dig, tror jeg. Og kan man det? Det kan godt være, man kan, men han kunne ikke. Der er nogen dødelig ham, der er i vinduet. Jeg synes også, jeg ramte ham. Det gør jeg nok ikke. Sådan. Fandme lækkerier, det der. Var det fra... Hold nu op! Det var... Nice try. Det var fandme synd, at han sigtede lige på ham. Men det var måske, fordi han skød for hurtigt. Ja, det så ud, som om han sigtede lige på ham. Okay, det var lort, det der. Det var lort. Hvad gør jeg? Skal jeg prøve at få et eller andet smart til at ske her? Vil I gerne mod B? Det er jeg klar på. Jeg er klar på B. Hvor lander den der henne? Man kan lige skal eksperimentere lidt. Jeg aner ikke, hvor den smukker. Jeg tror, den fløj over på Aztec-mappet eller et eller andet smuk der. Jeg ved ikke, hvor den er. Tak skal du have. Det var web. Eller hvad? Havde han ikke webgunner? Fandme lækkert det der. Lækkert. Okay. Altså mit aim fejler absolut. Ej, hvor sygt, der stod en der. Jeg tjekker aldrig her. Altså som jeg aldrig nogensinde.
Jungle. Hvis jeg havde fået et millisekund mere. Det var godt nok meget hurtigt, han kom der. Short jeg havde ikke engang plantet endnu. Men ideen var der. Hvis jeg havde fået den molo af der på short, så havde vi sgu holdt den lidt længere tid. Det var bare så lidt. Ja, det er en timing ting. Det var lidt uheldigt med timing der. Jeg fik den ikke engang smidt ordentligt, fordi han skød på mig samtidig. Så jeg kitchen. Men vi vinder den her. Eller det ved jeg ikke, om vi gør, men vi vinder den runde her i hvert fald. Jeg ved ikke, om vi vinder gamet. Hvor er han inde? Nå. Jeg kunne lige se, at han ninjaede hele lortet. Det var træls. Jeg har en på vores hold, der er dræbt 14. Det er 10 mere end mig. 9 runder inden. Hvad sker der for det? That's crazy. Jeg har 4 assists til gengæld, vil jeg bare lige sige. Så altså. Wow, så jeg kører den her Big Daddy ind. Spørgsmålet er, hvordan har jeg kun 4 kills egentlig? Men det er selvfølgelig nok, fordi jeg har 4 assists. Det er jo sindssygt. Jeg har semi-fin spawn til A her. Jeg har det faktisk som om, at efter jeg begyndte at smoke, at det gik lidt galt. Det er også nogle fine smoke. De fejler altså ikke. Men for helvede. Det er umuligt at løbe ind på A med ham der foran mig. Kommer ud her, det er fedt. Det er ikke mig, der har... Jeg kan ingenting se derovre. Der er no way, de kommer bag mig, ikke også? Nice. Hvad sagde... Hvad? Hvad fanden var det? Stod han der i hullet, eller hvad? Okay, jamen fair nok. You gotta do what you gotta do, altså hvis han skal stå derinde i hullet og gå sådan af, så lad ham. Lad ham. Go fast B, fast B, fast B, давайте залетим. Они не ожидают точно, под флешечки. Okay. Buy flash, go fast B. Jamen, ja. Jeg har en flash, men jeg har også en AWP. Jeg ved ikke, hvordan man flasher B. Shotgun. Jeg er enig i det, jeg må. Og der er sgu en lige der. Der var der en lige her. Der var sgu der en på site. Der var sgu der en på site. Behind. One apps. One apps. Behind. Apps, seriøst? Hvis han hopper ud af Windows, har jeg lidt problem. Ej, det mener du ikke. Du behind. One more one. Jeg skal ramme den der, du skal ramme. Ej, der var en baby med os. Også, det var ikke lige meningen, at jeg skulle rush B med en AWP, men jeg følger jo bare, hvad de siger, så vi kan lave en holdindsats. Kæft, det godt skud, vi har her lige op i dilleren. Ej, hvor lækkert. Mellemkødskameraet. Nå. Ja. Det bliver en AK-runde, kan jeg mærke på det hele. Flash mere, så har vi købt fuld sidste runde. Der er en af deres, der forlod. Jeg er ikke helt sikker på, at den er smoke lander. Alright. Der er en bad boy med AWP i midten. Got it. Jeg tror bare, jeg går med B her. Lige kigger, hvad der sker her. Der sker måske ikke så meget. Skal vi kigge under, eller hvad? Jeg vil lige lave et headshot. Og så får han en til. Han dræbte lige 3. Han dræbte mig, gik op fra under, fik en til. Og fik en til. Og han fik den første. Han har mulighed for at få ace med AWP her. Hvis han får ham her, så er det ace. Rimelig hissig runde fra ham der. Det er jo den. Hold nu kæft en runde. Jeg håber næsten, han får min teammate. Jeg ved, om de kom fra A. Så han stod under, og så kom min mates fra A. Eller om de bare kom fra midten. Altså, han dræbte 2 lige efter, han dræbte mig. Helt sindssygt.
Bad amnesia. Alright. Let's go. 7-5. Vi fører. Jeg skal lige i gang her. Ja, jeg synes, jeg startede virkelig hardcore. Med bare headshots. Go to A to B once, stay mid. Alright. I can stay mid. No. Det er faktisk ikke en position, jeg plejer at spille. Men jeg går ud fra, at jeg bare sådan hopper lidt rundt omkring det område. Jeg har lidt info på palads, og så har jeg selvfølgelig her i midten. Jeg skulle ikke have skudt der. Hvorfor gør jeg det? Kom der nogen forbi her? Okay. Hvor fanden døde han fra? Altså, hvad fanden sker der? Gik de bare ind og plantede på B, eller hvad? Hvad er det, der foregår, mand? Jeg taber den runde her i hvert fald, det er 100. De gik bare ind og plantede på B, bare sådan, helt sikkert. Jamen, det siger vi da bare så. De gør det godt. De gemmer sig bare og spiller totalt defensivt. Ja, ikke. Det er godt spillet. Jeg gad godt, der lige var et eller andet, der lige råbte højt der og sagde, hvad kan få med på mig hjælp over på bag, måske? Det var lidt noget det der. Ja. Jeg kører fuld. Eko. Nu kommer der nok tester 7-7. Og så er den jo lige pludselig rigtig spændende, den her. Johnny Teddy Jesus. B. Come on. Han har også en pistol, simpelthen. Han har ikke købt, eller hvad? To mid. Og Johnny, han kalder ting nu. Det var godt headshot, det der, mand. Rigtig lækkert headshot, jeg får på ham der. Go, con. Fin øko for mig. Der er faktisk tre af dem, der er døde, det er lidt sindssygt. De har tre mand ned lige nu. Det er en 3-2 nu. Mit. Hello, man. Nej, de fik en over på, var det B eller hvad? Ja, ud og hjælp. Ej, okay, han er vild, ham der er Kenway. To headshots med Deagle. Han har 24 kills nu. Har han lige slået et eller andet til, eller hvad er det, der sker? Er der nogle scraps, der begynder at køre i baggrunden for ham, eller hvad er det, der sker? Lige pludselig, så... Hold da kæft, mand. 24 kills. The nuts. Og så står der lige nøjagtigt 7-7. Rigtig nederen. Der er mange steps over i midten. Der er faktisk også steps her, tror jeg. Eller er det kun over i midten? Jeg er bange for, hvis de sniger sig ud af paladsen. For helvede i satan. Der var ikke nogen, der var på A overhovedet. Altså, jeg er jo teknisk set midt. Nå, får jeg det, ja. Men der var ingen på A, eller hvad? Vi taber den her så meget nu. Jeg har godt nok tabt en del runder i streg her. Sygt nok. Altså, hvad fanden sker der? Jeg blev skudt fra palads, hvor jeg har en, der står. Og der er en i jungle også, ikke? Åh, men gud, de er overalt. Hvad fanden sker der? Det føles, som om holdet falder fuldstændig sammen. Jeg blev skudt fra palads, altså. Hvor jeg har en mate, der står. Ja, det giver ingen mening. Det føles, som om der er 0 på A. Det er op og bakke. Kom så, 2-1. 2-1, mand. Kom så, vi har virkelig brug for den her runde. Fed scout. Ja, tak. Sådan. Godt arbejde.
Nice. Ja, det er sgu ikke, fordi jeg bidrager alverden. Og vi ligger meget lige, os tre i bunden der. Altså ham der med 27 kills derovre, hvad sker der? Jeg er faktisk godt på at køre Augen nu. Lidt lækkert out gameplay her. Vi. Roger that. Godt, de kalder den. It's big guys, blæk. Hold da op, min mate han... Min mate han chargede bare ind med den der bitte SMG. Han løb bare herind på site med den der, tror jeg. Bare spread and braid. That's crazy. Jeg var sådan lidt mere afmålt sådan. Altså lige se på. Altså de er ikke plantet endnu. Min mate her var bare. Hold da. Nice call B mate. Good job. Prøv at se så flink jeg er. Det skal han have sgu lige roses for. Det er lækkert når vi lige får lidt info. Selvom jeg kunne se de to vi havde i midten. De blev bare. Altså jeg synes jeg, altså ikke det er helt dumt at der bare er en A i hvert fald. Altså, de kunne jo nærmest godt være inden af her. Det er helt sindssygt. Der er ingen af. Ja, jeg er af, det ved jeg godt, men. Altså, de er alle terroristerne er i live. 1A. Get it. Jeg burde trække mig her. Burde jeg ikke det? Ja, og så bliver jeg dræbt fra midten. Hvor er mit hold? Jeg er alene på A, og samtidig kan jeg også godt blive skudt fra midten. Er der så fire i B, eller hvad? Hvad er de? Hvordan kan jeg dø fra midten, når jeg holder A alene? Er der så fire holdkammerater i B? Hvad? Det giver ingen mening. Hvad fanden sker der, mand? Ventrum. Altså, jeg prøver engang at være en lille crybaby bitch her, men hvis jeg holder A alene, så må der jo være fire andre mates, som ikke har A. Og hvis jeg så samtidig bliver skudt fra midten, hvor de får lov til at være ind og skyde mig fra midten, så må der jo så være 0 i midten også. Jeg er 4 B. Det er nok bare mig, der er elendig. Jeg er ret, altså, det var lige fra siden, jeg blev skudt. Det må da være midten. Fucking lort, man. Kan du ikke tage bare mest af min her flaske min lund, der? Men så kan jeg selvfølgelig også bare stille mig længere tilbage i spawn for eksempel, men jeg gik der ud fra at midten var safe. Ja. Nu stiller jeg mig i spawn. Jeg stiller mig i spawn nu. Jeg stiller mig her. Så kan jeg i hvert fald ikke blive dræbt fra midten. Så kan jeg så blive dræbt fra palads. Er det en flash der kommer over der? On smoke. Ja. Der er gang i den. Den kan tage. Det er lidt svært at komme igennem og se noget som helst her. Okay. Det var mange granater for ingenting. Pitlow. Jeg trækker mig her. Så der er en i palads i hvert fald. Han var der. Der er en der planter. Det ved jeg så ikke lige hvor han er, men... Der er to mere, så det er sådan lidt op bag for mig. Der er en der var henne i hullet. Nå, jeg er den eneste tilbage. Ja, okay. Wow, jeg skulle lade det så ikke. Nå, jeg var så den eneste tilbage. Ja, okay. Fanden så. Kom nu for helvede, Johnny. 32 kills til ham der. Hold op. Jeg har ingen. Det er der ikke rigtig nogen af os, der har. Jo, der er en, der har en. Ah, okay. Aug også. Okay, nice. Jeg prøver. Prøver at lave et play. Det gjorde jeg sidste gang her, hvor jeg fik pillet en AWP fra en. Ham der Kenway. Han flækker altså bare folk. Short. Short.
мисс, да? Eller løb han, løb han rundt? Eller døde han? Nå. Ja, lort. Lort. Nice, han fik der en med. АВП, около, под окном стоит. Хоро, лучший. Nå, de døde alle sammen? Nice, det så jeg slet ikke. Dope stuff, man. Good stuff. Kæft, den er tæt, den her. Så ligger jeg dernede og ruder rundt. Ikke godt. Okay. 33 kills, det er sindssygt. Kæft, så har man godt nok et godt game. Okay. Kom så, et win, tak. Vi skal have en god rank på Mirage. Hvem er det der? Nu skadede han igen ham derovre. Han har været lidt, er det ikke anden gang? Er du okay? Check the apps. Nice, блядь. Лавочка, лавочка. Is it B? Hello? Желтый аккуратней. Det er godt nok svært at få noget som helst at vide. Kom. Jesus Christ. De kunne lige så godt være på A. De kunne nemt være på A her. Under jungle. Så hvad var det? Var det B? Hvor fanden er de? Jeg burde jo nok blive. It's maybe short. Jungle. Der er nogen jungle, siger de. Oh, de er sneaky. Careful behind. Kitchen, maybe. Kitchen? Wait, why kitchen? Хелпа, хелпа, бус. Fast, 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 Johnny. Forest, maybe. Nej. Nej, det er den sidste. Nej! Hvor nederen. Den skulle vi have haft en runde der. Det var den sidste. Det var selvfølgelig ham, der er Kenway-psykopaten. Med 37 kills. Hold da op. Men de er kommet igennem midt, så for at komme i kitchen, eller hvad? Okay. Exciting stuff. Vi går nok mange på A her. Bare lige sådan. Jeg går B her. Jeg går B. Jeg går 100% B her. Куда вы бежите? Nu er det ikke sådan noget med, at de bare kommer op igennem ruden her. Holder os alle sammen. Nej. Ikke endnu i hvert fald. One shot dead. One window. Ham der Kenway, han styrer godt nok det spil her fuldstændig. Han er god. Igen der. Altså han er bare træls. Han er bare træls. Han vinder det spil her for dem. 39 kills, mand. Han døde så til gengæld der. Nu kan det være, vi har en chance. Vi har så en dude, der render rundt. Hvordan har du stadigvæk en startpistol? Der burde der ligge masser af webs. Dude, come on. One A side, one A side. Jungle, one. Gik til højre, gik til højre. Jungle, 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 jungle. Back. Oh my god. Spiller du uden lyd eller hvad, bror mand? Nice. Det er fej. Åh, satan, en vigtig runde den der. Jeg har ikke meget faith.
Men det der, det er lækkert. 12-10, okay, okay, kæmpe runde. Hold nu kæft en runde. Så skal der bare købes. For dig. Ja, hvad fanden skal der egentlig købes her? Че продать? Okay, han har psykopatisk økonomi, ham der. Как продать? Кемка сзади. Да там стрелочка. I like it. Burde jeg købe nades? Nej, jeg gemmer økonomi til næste runde. Ja. Mid. Mid low. One more A. Så bomben står og skyder ind i A. Det var skidt, det hvis jeg ikke havde fået ham der. Bomb down, Palace. Short. Jeg ved ikke, om den stadigvæk er her. Eller er den taget allerede? Den er taget igen, er den ikke det? Den er taget igen. Jeg tror, den er taget igen. Så er der kun ham, der er psykopaten tilbage. Spawn! Han er nederen, om der er Kenway. Nice. Flest bombebærer dræbt. 5 styks. Okay. Han var godt nok god, ham der. Det er den der. Fy for helvede. 5 kampe mere, og så er der rank. Yes, sir. That's what I like. 5. Wins. Ja, det er så det skal være wins, ikke? Ja, 5 sejre mere. Det skal være 10 wins, man får, før man får ranken. Fedt. Jeg glæder mig faktisk også lidt til at spille en anden bane. Ja, det bliver godt. Det bliver godt. Lad os keep pushing. Keep pushing. Alright. Same day, different game. Lad os gøre det her. Jeg har faktisk lyst til at prøve at stå midt igen. Fordi nu fik jeg ikke rigtig prøvet positionen, fordi det føles som om vi bare spillede med... flyvende udskifter eller et eller andet, altså de var bare frem og tilbage hele tiden. Men lige kig lidt her, vær klar til at hjælpe af. Nej, mit weak point er sgu nok egentlig under. Det er altså også et sneaky sted, det skal jeg lige huske, når det bliver mig på T-siden. Det er faktisk et sneaky sted under. Men jeg går ud fra det her, det er B. Der bliver ikke kaldt noget som helst. Jeg går ud fra folk bare pikke ligeglade, jeg kan høre en masse steps over mig her. Der er ikke en af dem døde. Det er der så nu. Kan man se. Hvor er den sidst? Ja, det ved jeg fandme ikke. Sorry guys. Ja, jeg vidste ikke, hvor han var. Ingen idé om, hvor han var. No idea. Og så har vi en, der DC her. Alright. Stadigvæk er DC. Det plejer altid at være vores tredje game, som går på den her måde, hvor det bare er GG. I dag er det vores andet game, hvor vi får DC og bliver kørt over. Ja, hold da op. Det plejer altid at være dagens tredje game, der er straight up doo-doo, poo-poo, trash. I dag kom det lidt tidligere. Game nummer 2. Han er tilbage. Nice. Nice. Just in time. Alright. Lad os købe en smokolade, far. Nej, hvordan ramte den ikke? Kom jeg til at bevæge mig? Hvad fanden skete der? Jeg var da sikker på, at jeg havde ham der, mand. Vi blev simpelthen bare rushed, eller hvad skete der? Jeg er helt lost. Jeg ved ikke, hvad der sker her. Nej. Vi
Vi bliver godt nok løbet hen over. Føj. Man skal vide, når man har tabt. Og det har jeg. Jeg har tabt nu. Ja, du. Færdig, jeg har tabt det her game her. Jeg havde godt nok lige en mate der, havde min ryg der. Hold da ferie, jeg blev reddet der. Nice molo. Nice frag med augen. Må jeg godt stå her uden at blive brændt ihjel? Åh. Oh. Er det op, helt oppe i spawn, eller hvad? Ja. Exciting stuff. Hvad med A? Kan de ikke komme igennem den, hvis de har lyst? Okay, vi har gul der. Det så jeg ikke, vi havde gul. Der står og kigger. Så er de gået igennem apps måske. På B. Fordi vi har gul, der står der. Så det er apps B. Nice. En til. Nice! Så fik vi sgu en runde. Ikke dumt, mate. Ikke dumt, fik en runde. Hvad pokker i søren? Det kan da ikke passe. What is going on? We actually won the round. That is crazy. Kan man egentlig smoke hernede fra på apps? Eller ikke apps, hvad hedder det? Palace? Det kan man nok godt, hvis man har en hjerne. Jeg kan ikke. Jeg smokede for min mate, der sidder inde i den. Det er da også meget sejt. Hvad? Det var super fedt, hvis ham der sad deroppe, han ville gøre et eller andet. Jeg er bare sur, fordi jeg døde. Ikke tager af mig. Bare en sur gammel mand, der døde. Hvor kan man gå derop? Hvad satan, der var en, der havde snedet sig over der? Åh, kæmpe headshot. Hvor har vi den sidste henne? Midten. Han er altså on fire med den der auk der, det må man give ham. Det må man give ham. Nu har vi fået to runder. Det, jeg kan slet ikke genkende mit hold. Altså, vi dræber folk, og jeg kan slet ikke genkende holdet. Okay. Jeg får sådan en sådan ting i min mave lige nu, om at jeg burde hoppe ind og sidde på varebilen. Men ja, vi skal ikke gå 3B, så jeg tror bare, jeg går herud i stedet for. Kan se, nogle gange så får jeg bare de der sådan heaven sent ting, hvor jeg sådan kan mærke, at Gud nærmest siger til mig, Johnny, gå ind og sæt dig på varbilen. Gå ind og ride den varbil. Gå ind og ride den varbil, daddy. Nice. Ja, ja, ja. Oh, de er stadigvæk. Der kommer en lille nade. De er stadigvæk. Jeg har lige bollet min mate. Spørgsmålet er, om han kan komme igennem smoken og stå her nu. Det kunne han jo egentlig godt. Åh, chok. Det var ikke forberedt på det der. Hvad? Hvad fanden foregår der her? Der var en på site. Nå, var jeg den eneste tilbage? Nej, jeg var ikke den eneste tilbage. Eller hvad? Det var meget forvirrende, det der. Lige så kan jeg bare se, der står en på site og hygget. Åh, oh, det er en svær situation, den her. En AVP mod to IndieB. Ja, den er ikke nem. Det er den altså ikke. Det er så svært. Altså, de kan bare stå og gemme sig i en evighed. Ja, lige nøjagtigt, mate. Lige nøjagtigt. Det er det rigtige. Gem den der. Der er no way. Der er no way. Det er så rigtigt, det der, mate. Men jeg tror til gengæld, du skal lidt længere væk, hvis du skal overleve. Sådan. Jeg har i hvert fald været død i det sving der før. Nej. Ej, hvor nederen.
so much for saving. Ja, vi har da pillet to runder. Og jeg ligger i toppen. Det er endnu mere lækkert. Okay, fint nok. Fair nok. Come on now. Lad os klippe på. Mange steps over i midten. I stedet for bare at løbe og bare vade ind i midten, så prøver jeg at snige mig den her gang, så der ikke står ind og venter på mig. Det er i hvert fald planen. Men spørgsmålet er, om de er noget væk nu. De er noget videre. Yes. De er slet ikke længere, de er noget videre. Yes. Okay, ikke helt faktisk. Men bomben er plantet. På B eller hvad? Der kunne jeg se dig. Det vil jeg bare lige give et heads up omkring, at der kunne jeg altså se dig. Bum. Lækker, det var rimelig heldigt, ellers havde jeg så meget tabt en runde her. Hvis bare han havde løbet ind i apps og gemt sig, så havde jeg tabt. Det er hårdt, og de bare gemmer sig. Nice. Tre runder. Ja. Ikke dumt. Og det lykkedes rent faktisk for mig at snige mig rundt og pille en bagfra. Ikke dumt. Smoke. Han rusher simpelthen ud, eller hvad? Spændende. Nice. De kommer her. Midt. Ah. Han kunne godt se mig. Eller han gættede i hvert fald. Rigtigt. Åh, de er også inde på A her. Hold da op. Åh, nice. Nice. Ærgerligt. Sådan. Fire runder. Hvad sker, skulle du tænke? Og jeg er top fragger. 9 kills. Jo. Nu ruller vi AVP'en igen. Altså, stod der ikke 6-0? Er vi ikke enige om, det stod 6-0? Eller 6... Jo, der stod 6... Jeg tror, det stod 6-0. Kan det passe? 5-0, tror jeg, der stod måske. Jeg kan ikke huske det. Vi var om 5... Ja, hej. Farvel. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg siger bare ting. I'm just saying things. Er det midten, der B? Блядь, почему я всегда один хожу на Б, блядь? Det er B. Hvad med, at jeg faktisk går op på korten her? Og så kigger jeg ind den vej. Jeg skal i hvert fald ikke ind i. Ind i A. Så. Åh, den er GG, den her. De er fire tilbage. Sorry mate, men der er sgu ikke noget at gøre her. Sammen med Kari. Nice. Han får da lige pillet et par stykker der. God smoke faktisk på kort. Nice. Sidste runde. Alright. Vi har 3 AVP'er her. 4 AVP'er. 3 AVP'er. Alright. Kom så. Hvis der står 5-7 ved halvleg, det ville være lækkert. Altså, det ville være noget, vi kunne overkomme. 8-4, det lyder noget værre. Jeg vil bare lige sige, det lyder noget værre. Alright. Hvad siger vi her? Kommer de rent faktisk af? Nej, de gør ikke. De kunne aldrig finde på at gå af.
Jeg er stadigvæk, jeg er simpelthen stadigvæk i midten her. Er de gået under? Nice. De er godt nok... Altså, det er sgu ikke noget, de bruger. Nej, de er igen her. Det er godt nok sindssygt. Lort. Jeg ramte ham. Jeg er alene. Jeg er så død her, det fatter man ikke. Damn. Den B der, de er pisse ligeglade med A. Det er bare ind på den B. Har de plantet en eneste gang på A? Crazy, okay. Så det blev 8-4. Jeg synes faktisk, vi hang okay i forhold til, hvor meget røvfuld vi fik i starten. Ja, vi prøver da. Never surrender, er det ikke det, de siger? Never surrender. Hvis vi vinder den her, får økonomien. Vinder den runde, så står der 6-8. Ja, så er vi stadigvæk bagud med 2. Og vi har en FK med bomben. Men stadigvæk, altså. Vi kan gøre det. Og det var en dyb molo. Nu smed han bomben. Exciting stuff. Hvad der foregår? Står han og smoker og spawn ham der? Eller hvad laver han? Vi har så ikke bomben med. Nice. Vi har så ikke bomben. Det er jo så lige det, der er lidt irriterende her. Jeg tror, vi har en, der har givet helt op her. Det er lidt irriterende. Nå. Ja. Jo. Ikke sige, han kommer og spawn nu. Wow. Hold kæft, hvor sindssygt. Hvor er det sindssygt. Nej, er nu værd med at knife ham. Så han stod under, eller hvad, og bare goggede den af. Idiot. Så mit værste mareridt, det var, at han kom og spawn. Men han var der allerede, og kiggede allerede på mig. Altså, spil nu. Den er ikke lost, før den er lost. Jeg har brug for, at I spiller. Ham der, han spiller ikke. Det er lidt nederen. Lidt nederen. Se, nu fik vi ellers økonomien. Hvis vi så også vinder den her, så står der 6-8, som jeg snakker om. Men igen, vi har en, der står i spawn. Og er pisse ligeglad med alting. Ej, der stod en til. Jeg vidste, der var en længere op i midten, men jeg troede ikke, der stod en der. Han flækkede mig godt nok. Jeg ville nemlig hurtigt op og se, om jeg kunne nå at pille ham, der stod i midten. Det nåede jeg ikke, og så gav jeg mit AK. Og nu tror jeg, vi har et problem. Hey, han er ikke AFK længere. Men han er heller ikke i live længere. 1-1. Nej, det passer ikke. 1-2. GG. Nu skal der altså ske noget. Er det ikke bare at rykke ind her, eller hvad? Er det ikke bare at være pisselig glad og bare rykke ind her? Jeg føler lidt der. Jeg føler, hvis vi tager nogle daredevils, der bare gør ting her. Jeg føler, hvis vi tager nogle daredevils, der bare gør ting her. Jeg har så ikke lige bomben. Men det var stadigvæk fedt, det jeg gjorde. Det var stadigvæk mega sejt. Hold kæft, de der crates, man. De er da ikke til at skyde igennem. Ej, jeg er overplukket det lort, mand. Okay. Vi tog runden. Nogle gange så skal der sgu bare lige noget til, hvor man bare lige går amok. Sygt, mand. Jeg synes da godt nok, jeg har overspredet den crate der.
Det var den crate pisse ligeglad med. Nice nok bare lige jump ud af window på B. Jeg tror faktisk jeg prøver den der under igen. Den er også lidt fræk. Det er ikke sådan noget man lige regner med. Og man kan nogle gange få et frag på dem der står og kigger op mod midten. Nu skal jeg bare lige være sneaky. Åh, jeg har bomben, det skal jeg også lige passe lidt på med. Der kommer en over mig her. Der kommer to over mig. De står og kigger ind mod A. Ej, han dræber en af mine egne der. Please see, der ikke kommer en window nu. Please see, der ikke kommer en window. Please see, der ikke kommer en window. Oh. Den er så fræk nok, den under der. De regner ikke med det. Det er ikke lige så tit, man bruger den. Man forventer den ikke lige. Okay, nu står der altså 7-9. Altså, det er ikke fordi, vi sådan er... Altså, den er ulækkert meget bagud. Kan man gå under igen? Det kan man nok ikke. Der er i hvert fald en af dem, som er meget opmærksom på det nu. Der må være i hvert fald en af dem, som er sådan ulækkert opmærksom på det nu. Fordi det er en træls måde at dø på. Okay, ikke nogen i window, jeg kan se i hvert fald. Der kommer smoken. Vi har en... Nice. Going B. Nice. Yeah, tak, man. Okay. Hvad sker der for, jeg har fløjet så meget ned nu? Jeg synes ellers, jeg spiller fint. Min mates, de er travlt. Ej, vi ligger tæt. 13, næsten 1400, 1500. Ja, så er der lige ham, der er den sidste dernede. Han, der er 3-16. Jeg kan godt forstå, hvorfor han ikke har lyst til at spille. Nu er vi én runde fra dem. Det er fandme sindssygt. Vi har, altså, hvis vi rent faktisk gør det her. Vi er én runde fra dem. Vi var bagud i hvert fald 5-0. Hvis ikke 6-0. I hvert fald 5-0. Og nu står vi her. En mother f en runde fra dem. That's nutty. The nutty slutty professor. Let's go. Ja, 15 kills, 15-10, det er sgu okay. Kun en assist det her game. Det er nok også det, der har gjort udslaget. At jeg ikke har slidt så mange, men rent faktisk dræbt mange. Okay. Yo. Let's go. Skal vi prøve af? Ja, vi kan godt prøve af, fordi at vi har simpelthen været så meget på B, at, at nu må man næsten gå ud fra, at de ikke regner med det. Fordi vi bare er midt B hver gang. Så jeg kan godt lide det. Altid træls at blive snipet, så man lige kigger ud her. Okay, så vi havde en mate, der døde på B nu. Oh! Ulækkert sted. Det vidste jeg ikke, man kunne. Og han får så en. Og han får en til. Hvor er han vild, mand. Og han dør så af Molo. Han holder sin position til det sidste.
Op ad bakke, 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 okay. Ja, måske vi skal gå midt og B igen. Jesus. Ej, det var sneaky det der. Jeg kunne bare lige se sådan to øjne, der lige stak op, og så var det for sent. Jesus. Øv os. Jamen lad os holde os til det, vi kan. Nu har jeg så ikke en AK, jeg har en AVP, så jeg går ikke under. Au, for helvede i satan. Hold nu kæft, mand. Au. Jeg havde 6 HP, efter han lige pillede mig, jeg tror det var igennem kassen. Og så var det som om, han faktisk pre-fired, inden jeg nåede ud igen. Det andet sted. Au. Og det er op ad bakke, det her. Nu bliver det hårdt. Nu bliver det rigtig hårdt. 2-3. Hvis de får den her, så står der 11-8. Nu bliver det rigtig, rigtig hårdt. Åh, det var game. Det tror jeg sgu, det var game, det der. Kæft, vi hang. Vi hang virkelig, virkelig godt i. Altså, skud ud til os. Vi hang fandme i. Men nu er det game. Nu er det game. Satan. Sad nærmere dig. Hvad vi gjorde, hvad vi kunne. Vi gjorde, hvad vi kunne. Skal man prøve at pille ind på A, bare for hyggens skyld, og så løbe med midt. Så de tror, det er A, men det er det bare i virkeligheden slet ikke. Mere spændende taktik. Hvad er det, der foregår her? Er der en, der dækker af? Hvad sker der? Det er nok, fordi vi er så meget midt, at der er så meget opmærksomhed på midten. Der var ikke nogen af, i hvert fald ikke, jeg kunne se. Og så kom der så løbende en. Han løb virkelig delayed med en smoke i hånden. Ham skulle jeg så have dræbt. Jeg kunne ikke lige vide, at han havde en smoke i hånden. Hvis jeg vidste det, så havde jeg taget mig god tid. Han står der. Står en til her. Det gjorde der i hvert fald, jeg er ret sikker på. Nok heller har lavet det her store skideskur. Men er der en dobbelt, hva'? Der er sgu da en her i hvert fald. Alright, kun to tilbage. Vi er inde på A. Activating the bomb. Er det ikke bare for det lort sat ned? Han nåede at plante, han nåede at plante. Det er vigtigt. Hvor bliver han af? Hvor bliver han af? Jeg fatter ikke noget. Er det spawn? Der er en, der er jo en til. Nej, der er kun en, der er kun en. Der. Ja, tak. Okay. Det er med et vildt game, det her. Vi har været bagud siden runde 1. Efter runde 1 var spillet, har vi været bagud. Vi har ikke været op i nærheden af dem siden. Så har vi været bagud lige siden. Ham der kom løbende med den smoke der, ham skulle jeg bare så meget have dræbt, mand. Hvad fanden sker der, mand? Var det egentlig vores flashbang? Det var vores flashbang, den der. Hold kæft, så åndssvagt. Det var min egen mate, der flashede mig. Det er vildt nok, der ikke lige er nogen af, der kommer ud og kigger. Det var allerede... Hold da op. Vi har allerede pillet to af dem. Ah, så fik de en med. Med en pistol. Der er en jungle, åbenbart. Jungle bugger. Nice. Hvad så? Bumpen er inde mod A. Vi rykker over mod B. Hvad er planen her? What's the plan, boss? Hvad sker der? Kuchnia. Plant. Eller bare dø med dit lort. He's inside window.
ikke blive ved med at holde til det der lort. Hvor fanden bliver den af? Nej, hvor er det godt spillet! Hvor er det godt spillet! Dolbejub. Jeg kastede 2 HE'er derind, en molo. Og så var han gået ud af vinduet. Ja, det kunne være... Ja, min mate han sagde jo faktisk ikke om, hvor han var. Det er ikke engang sikkert, han var derinde. Det kunne være, han var udenfor. Så han snedede sig ned i spawn, ventede på, at jeg tog bomben og plantede, og så ville han pille mig. Ej, det skulle jeg have forudset. Så godt spillet. Hvor er det lækkert. Der kunne nu have stået 10-11 til dem, hvor vi kun havde været bagud med en runde. Wow. Ja, okay. Godt spillet. Hvor er det godt spillet. Ligeglad type. Jeg er meget forvirret her. Meget forvirret, jeg har ingen idé om, hvor fanden de er. Men hey, i det mindste kom jeg ind. Jeg vidste så ikke lige, hvad fanden der foregik, efter jeg kom ind. Det var lidt mærkeligt. Det er så faktisk beskrivelsen af manges første gang, vi har samlet. Hey, jeg kom ind. Jeg vidste så ikke, hvad der foregik, da jeg var inde, men jeg var der. Nu at se her. It ain't over till it's over, ladies and gentlemen. Min mates, de har den her. Efter jeg fik penetreret B for booty hole, så har vi den nu. Det er ikke sikkert, den tager. Oh. Come, so daddy. Match point. Den er ikke helt dum, den her vi har gang i. Hold da op. Der bliver kastet med nogle webser. Big spenders. Vi har alt andet end bomben her. Super. Den skal jeg nok lige tage med. Det skal I ikke tænke på. Prøver vi den helt sneaky nu. Under. Er det der vi er, eller hvad? Er det den helt sneaky? Det kunne godt være noget rigtig frækt, det laver her. De kommer fra korten nu. Hold da op. Der er rigtig meget røvhulsflæk her. Det er set bedre, vil jeg bare lige sige. Det er set bedre. Og hvad fanden skulle jeg gøre på den afstand? Det er ikke dumt, det der. Kan du se noget, der er dumt? Mig, der smider bomben i bag. Plant. Come on, plant. Ja, jeg planter. Det er helt sikkert. Jeg planter bare alt, hvad jeg overhovedet kan. Det gør jeg bare. God strat. Det gør jeg. Jeg ville jo have været lidt mere rolig på den, men... Jamen helt sikkert. Bro, kæft, vi kæmpede godt. Vi kæmpede så pisse godt, mand. Men desværre, you can't win them all. Ladies and gentlemen, tak fordi I har set den her video. Sæt pris på, at du husker like. Vi grinder videre næste gang. Vi mangler stadigvæk 5 sejre.